Hejsa alle sammen og velkommen til min kanal. Jeg har haft lidt bøvl med den, men ja, nu ved jeg så, hvad jeg skal. Om 5 minutter kommer der flodbølge, og for Rebirth skal jeg have Orangutine, Anasine og Frigo Camelo, men jeg er røv, så jeg ved ikke, om jeg overhovedet får det. Men jeg kan se, der også kommer Radioactive samme event, og jeg vil sætte rigtig stor pris på, hvis I faktisk vil like og subscribe på min kanal. Og ja, det er ikke noget, jeg kan huske. På min telefon, der har jeg så dårlig brainrot, og min iPad, den er gået i stykker, så jeg har ikke nogen brainrots på den. Los burritos guarama en Balkan. Jeg kan huske, jeg tror vi alle sammen ved det, men så var en strøm at have sådan beluga eller sådan noget shit. Ikke om, men det fik man bare aldrig. Og nu når der kommer det der radioactive event, så gør det jo faktisk, i hvert fald for mig, så gør det ondt for at slette dem. Fordi det var det vores store drøm var at få sådan en. Men nu min store drøm er at få Lost 6-7 eller en af de der Strawberry Elephant, men jeg har ikke nok. Og hvis der er noget galt med mine videoer, jamen så må I gerne sige det. Nå, vi ses, når der er flodbølge. Hej så alle sammen, og ja, nu er der flodbølge. Så jeg så på, at vi får noget godt. Og se om jeg får det, jeg vil have. Jeg kunne faktisk godt tænke mig en Orangutine Ananasini, fordi den skal bruge til at rebirth. Så ja. Mit headset, det er et okay godt headset faktisk. Men ja. Lyden er bare lidt irriterende. Ja. Squala nana. Grancello spiritel. Det ser ud til, den er vel god. Så meget godt. Trippitro. Jeg spiller ind på private lige nu. Jeg spiller ind på min vens private. Ja. Tralalita tralala. Ja, i overmorgen har jeg fødselsdag, altså på fredag. Squala nana. Ja, og så er der sådan noget. I morgen skal jeg hjem og hvad er det der hedder, når 2 YouTuber går sammen? Orcalero orcala. Er det ikke det ved jeg ikke. Men hvis du er noget galt med mine videoer, eller du gerne vil se mig spille noget, så skriv det i kommentarerne. Tralalita tralala. Nej, de fleste siger, eller jeg tror der nogen, der tænker, ej, er du en robot? Men nej. Jeg laver dem selv. Og grund til mine videoer, eller min kamera er så dårlig, fordi jeg bruger en skolecomputer. Så
Orcalero orcala. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I likede og subscribede. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig, I gjorde. Nubini Fordi pizzanini. jeg vil så gerne blive Drinen, der cooker. Han har 6 subscribers, og jeg har 3. Jeg går hen på min parallelklasse, og jeg vil så gerne sige, at jeg har flere subscribers end ham og flere visninger. Så hvis du synes, den er god, så se den lige en gang til. Altså, Tralalelo jeg vil tralala. rigtig gerne slå ham. Okay, der er kun radioactive om 2 timer. Okay. Kom nu. Og jeg går i gang med at få rebirthet fuld op, fordi ja, det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Orcalita orcala. Jeg kan nu en tekst. Trippi troppi troppa trippa. Og jeg vil så Trippi gerne slå troppi. ham. Men i morgen, der skal vi lave det der, man gør, når man to YouTube går sammen og laver noget. Det, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ja, collab. Jeg laver alting selv. Faktisk. Og det her, det er min account. Crabbo limonetta. Bum, bum, bum. De kommer herop. Tralalita tralala. Pipi kiwi. Jeg spiller ikke så meget Steel og Brainrot faktisk. Og jeg samler på radioactives, så det er derfor jeg bare hele tiden går og køber. Og hvad er det? Bambini crostini. Jeg tror, at det var... Er det min 5. rebirth, det her? Det ved jeg ikke. Nej. Belula beluga. Men... ja, der er jo ikke så meget andet end at sige. Der er jo ikke så meget at lære, når der er event. Bare fish og håbe på noget godt. Det har været lidt sjovere i en public. Ja. Ses i næste video.